Hej, mit navn er Bunk, og velkommen til endnu en video her på min kanal. I dag skal vi kigge på mennesker, der er virkelige helte. En bil var kørt over en klippeskrant. Heldigvis kom hele landsbyen og samlede sig om at få bilen tilbage på vejen igen. To børn på 3 og 13 år var fanget i en brændende bygning. Begge børn slap med overfladiske skrammer, takket være de her sande helte. Landsbyen her var ramt af en alvorlig og meget farlig oversvømmelse. En hund var fanget i en brændende bygning i Lima, Peru. En ældre dame sad fast på sin altan, da hun var i gang med at vande sine blomster. Heldigvis kom der en sød underbo til undsætning. En ældre mand er fanget på sin altan, imens hans lejlighed brænder. Heldigvis bliver han reddet af to virkelige superhelte. En forlystelse havde revet sig ustabil og begyndte at vippe. Heldigvis var der en masse mennesker, der kom og hjalp med at holde forlystelsen på plads. Alle slap uskadte fra den traumatiske oplevelse. En mand har fået noget mad galt i halsen. Heldigvis bliver han reddet af en fremmed, som udfører Heimlich-manøvren på ham og potentielt redder hans liv. Overvågningsbillederne her viser en mand, der prøver at stjæle en velgørenhedsboks fra en butik. Heldigvis så bliver han stoppet af en rigtig god borger. Thank you.
Et par fiskere befrier en hvalhaj, som sidder fast i noget fiskesnor. Tak fordi du så med. Hvis du kunne lide den her video, ville jeg være meget taknemmelig for, at du ville give den et like og abonnere på kanalen. Vi ses i næste video. Hej hej.